Frem mig. Åbn øjnene, før du skyder, mand. Kan du rykke frem, jeg dækker dig? Ryk. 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 Ned for enden. Ryk ned for enden. Kom nu, ryk. Ned. Helt ned for enden. Forbi. Ned, dæk hjørnet. Ned, dæk hjørnet. Okay. Go. Løb forbi. Go, go, go. Løb nu for helvede. Alt for langt, mand. Det var bare de her hjørne her. Hold skyld! Du er ramt! Ja, du har faktisk ikke pipen igennem, men du har også skyde igennem. Der går lige forbi her. Ind. Ud gennem sidste hul. Støt, så rykker dem op. Råb til mig, når jeg siger ryk. Sidste hul. Du er med mig. En er du med mig. En er du bag mig. Skal en er bag mig, og så er du rykker. Skal I bare skyde ned mod der andre noget. Bare skyde ind i den, for så er de kigge frem, og så kan jeg rykke frem. Okay? Er I på? Ikke nu, ikke op og kom. Bag bilen. Er I klar? Op med geværene. Så klar. Er I klar? 3, 2, 1, go. Godt rykket, drenge. Hold den.
Danny? Kom. Ja. Nej, til venstre for mig. Jeg tror lige frem, der står også en ude. Ude i det åbne. Er du død, Danny? Danny, jeg kan ikke komme ud til dig. Er I døde derovre? Er I døde? Er I døde? Har det? Vi er også en død bag i. Kom ind, så der, så åbner du for os. Der er 2 derinde. Hvorhenne? Der er 2 derinde. Er du klar? Afvend. Bare prøv at skyde ind, eller sådan, det kommer, nu prøver at tage den anden vej. Okay? Ja. Pas op. Er du død? Ja. Død, mand. Så er du bare ude af det? Nej, jeg skal blive stående her. Har du en? Han står lige herinde, ikke også? Han står lige rundt om hjørnet. Jeg er bag dig. Død mand, kom ud! Ja, død mand.